Over 20%. Ja. Er du nogen gode bud den? Det kan jeg ikke engang huske. Jeg har et par stykker. Nå, den kører du. Der er lidt. Hannesbo har lavet noget salto. Og det er Hannesbo! Markus Hannesbo! Så er der Pedro. Kæft, hvor, hvor han ikke har fortalt nogen, at, at han skulle være far. Hvor han så i Viborg breaker den med at tage bolden ind under trøjen. Ja, den er der også. Pedro Ferreira, han vil hente bolden hos en bolddreng. Ikke engang den bold, der bliver scoret med ind under trøjen og markerer. Ja, hvor vi formoder en forestående fødsel. Så min personlige favorit jo, det var selvfølgelig Luca i Parken. Nede til fansen. Det var min personlige favorit. Og så skal han ned og juble foran FCK-fansene der. Jeg tror, det må blive Luca i Parken der. Så er vi nok nødt til at give lidt credit til Prip, det ved jeg, han gerne vil have i hvert fald. For hans jubelscene i Parken, da han scorer, han føler sig i hvert fald sådan rigtig badass, da han går ned foran FCK's fans. Ja, tiger dem lidt, og han var hurtigt tilbage over midten igen, så jeg ved ikke, men den tror jeg gerne, han vil have ved nævner i hvert fald. Ja, det første, jeg kom til at tænke på, det var, da Kusk han tabte en chilikugle over til morgenbordet. Vi kører i december måned. En julekalender for Chili Claus. Hvor der er forskellige niveauer af chilier, man kan få. Og alle i trummen, de ønsker at koge, han får. Kusk. Kusk, han får den, ja. Og der bliver trukket nummer 15, som er absolut den stærkeste. Og Koko, han får den. Der er der kæmpe jubel. Men jeg har aldrig nogensinde set jubel. Nogen jubler så meget, som da Koko han lige hævde den 15. op af kalenderen. Det var fantastisk. Det var årets jubel. Der er faktisk mere jubel, end når vi scorer i kampen. Ja. Ja, der er god stemning. Ja, så jeg kan lide alt, hvor Kusk han ender som Sønderborg. Årets bummer, okay. Den er svær. Der er ikke nogen, der dummer sig herude. Nej. Jo, dig måske. Ja, der er mig, men vi kan ikke vælge mig. Jeg sidder her. Den eneste, der ligger herude. Dig og en skraber. Ja. Det er noget, vi skal. Hvem har vi ellers? Det er vores, det er vores fys. Så nu stak vores fysioterapeut, han stak lige hovedet ind af døren, inden vi begyndte her. Kom til at tænke på, at han forsøger jo at være aktieekspert her i truppen. Og han giver også et aktietip omkring en aktie. Og vi kan mærke, at han er meget passioneret omkring den her, og vi er faktisk flere, der går ind i den. Han har anbefalet mig noget, som jeg har tabt 62% på. Så jeg tror, folk har tabt over 70% på den aktie der. Hvis du har tabt så mere, så... Ja, det er forfærdeligt. Ja, vi går for Simon. Så der er ikke nogen, der lytter til ham længere. Hvad angår det? Du kigger på mig. Ja, jeg kunne godt nævne dig. Nu sidder vi jo sammen, så siger en anden. Altså, jeg får lyst til at sige, at den var ikke vikarieren end før. Jeg kan godt tage til. Altså, han står hver eneste dag og snakker om træneren 5-10 minutter. Tit, når vi aldrig går over til frokost. Så går vi forbi her banen, så står ham og cheftræneren, de står og sidder og snakker. Altså nogle gange så sidder vi over til middag og spiser, og der står de snart stadig ude på banen. Ja, jo, den er fin. Ja. Det er faktisk helt sygt. Det er helt sygt. Altså vi andre er nærmest inde og starte på styrketræning, vi står stadig ude på banen og snakker. Jo. Jeg synes, de har mange lange snakke, og rigtig tit. Jo, jeg er med på det. Du får en halv. Ej, ellers så skal vi have... Kjell Lække. René, han gør sit i hvert fald. Han gør sit for at komme med lidt, for at komme lidt under huden på Marti. Det gør han. Og Børsting, han har en eller anden... han ender altid med at blive på en eller anden måde en eller anden Kjell Lække, der har svært ved at gøre noget forkert. Ja, vi havde en træning, hvor han... Børsting skal lægge en aflevering mod sig. Nu kan han stå 5 meter ved siden af mannequin, hvor Børsting smækker den ind i ryggen på ham. Og det ender alligevel med, at Prip han får hele skylden for at stå i vejen Marti på Børstings ellers fine afslutning. Så ja. Der hvor træneren skulle lige holde hånden over Børsting og sagt, det er Lukas fejl. Hvis du ikke sad med mig, så havde du sagt mig eller? Ja, så skulle jeg nok ikke smidt dig ind. Ja, men jeg prøver at tage det lande. Nej, det tager vi. Ja. Den er der altså ikke så meget at sige. Det måske rent, men nok mest til andre. Brokkehoved. Ja. Skal jeg tage den eller hvad? De har sikkert sagt mig nogen i andre. Nej. Ja. Hvorfor du brokkehoved? Det ved jeg ikke. Jeg brokker mig altid. Pege fingre. Pege tilbage. Ja. Det er i hvert fald ikke Iver. Nej. Iver er meget positiv. Jeg synes, René tit synes, der er noget galt. Ja, der har vi tre svenskere. Tim og René. Og så Oscar, som så er træner nu. Hvad med Oscar? Må man sige Oscar?
at han er blevet ufattelig positiv, ja, efter han er blevet træner, men da han var spiller, der kunne han brokse over det hele. Rene, jeg synes altid, så er det noget med banen, så og lidt med maden. Og der er knæerne sted også. Ej, vi har ikke mange, der laver detaljer, vi har mange, der brokker sig. Alman kan godt være lidt brokker. Alman? Det kan han godt. Han bliver sikkert tur, at vi nogen af ham, men det kan han tage. Klart de tre svensker. Der er ikke nogen af os, der forstår, hvad de siger alligevel. Så de går og brokker sig lidt til hinanden, og så ender de med at give hinanden ret. Og så får vi fred, som plejer det at være. Men det er klart de tre. Jeg synes, der generelt er rigtig mange, der brokker sig. Ja, det er det. Men når man skal finde æren, den er lidt svær. MC, når der er styrketræning. Ja, det er Magnus Christensen. Vi tager Rinde. Ja, vi finder. Går med Malmø. Ja. Vi tager alle, mand. Tak skal I have.